Som ses med første scoring for Team Esbjerg. Der er 3,5 minutter. To præcis med samme afslutning som for et minut siden. Og sikker scoring, og her sidder jo et apropos Susanne Kirsten Forslund. I forhold til, at man ikke bruger det noget mere. Ja, god returaflevering fra Laura van der Heijden. Spiller to præcis fuldstændig fri. To præcis går, og to præcis scorer 22-19. Esbjerg. Meget tæt på. Og mens Team Esbjerg altså lige synger en lille sang, så står Anne Mette Hansen op på midterlinjen og brøler sin ærgelse ud. Hun stod altså lige...